Hej med dig. Jeg vil spørge dig, hvordan går det med dine nytårsforsætter? Nu er vi jo snart inde på vejen i marts, og alle undersøgelser siger, at det er nu her, at nytårsforsætterne begynder for alvor at slippe, og man stiller sig det samme sted, som man var før. Og det vil sige, at man er sådan lidt på herrens mark i forhold til, hvordan får jeg skabt det, jeg gerne vil have, og hvordan får jeg skabt det, jeg mangler. 1. januar, eller det er faktisk den 2. januar, der satte jeg Skab dig i gang, og det har bare givet genlyd i Mettes univers, fordi at dem, der har været på det, har været så glade for det og har været så meget i proces, fordi de har fået mine veje, de har fået mine nøgler til at gøre det, jeg gør, når jeg skaber mig. Det vil sige, at det er en masterclass, det er mig, der ligesom lærer dig, hvad det er, jeg kan og hvad det er, jeg har lært, og det er mine skridt, mine 7 skridt. Der er nemlig 7 skridt i at kunne manifestere. Så det handler om at lære at manifestere, og fordi så mange har ønsket det, så har jeg startet et nyt hold, der starter 1. marts. Så hvis du har lyst til at komme med på den her masterclass, der hedder Skab dig, hvor du lærer at manifestere hen over 7 uger, hvor du får 49 lydfiler fra mig, en til hver dag, så jeg holder dig i ørerne, holder dig fokuseret på dit eget projekt, nemlig det, du skal have skabt. Så læs mere hernede, og jeg vil elske at have dig med ombord på holdet, der starter 1. marts. Rigtig god fornøjelse.